Vi skal på sporet af farven på antikke skulpturer, græske og romerske. Og det er en proces, der begynder med det, vi har med os altid, det blotte øje. Det vil sige, at vi vender os mod skulpturerne, og så kigger vi rigtig godt efter. Og så oplever vi, at farven er bevaret på grunddækkende to forskellige måder. Nemlig enten direkte, det vil sige, at der er simpelthen farverester, man kan se med det blotte øje. Eller at der er indirekte, helt klare tegn på, at her må der engang have været farver. Skulpturen her ved siden af mig er jo altså et fantastisk eksempel på direkte bevarede farvespor. Hendes øjne har været indlagt med en passende farve sten, altså til iris og pupil. Hun er sorthåret, hun har rouge, hun har sådan små fine røde pletter på kinderne. Og samlet set, så er der nok vidnesbyrd her direkte bevaret til, at vi kan begynde at gøre sådan en forestilling om, hvordan værket oprindeligt har set ud. Det har stået nede i et gravkammer, og i faklernes skær, der har jo altså alle de her indlagte sten og ørenringene og fingerringene, de har jo stået der og set, ja, set ud sådan, så Indiana Jones sådan set godt kan gå hjem og vugge. Men der er andre skulpturer, som man skal kigge på med en særlig optik for at finde de indirekte spor, og det bliver næste side af sagen. I mange tilfælde der er det sådan, at man slet ikke kan se spor af farven med det blotte øje. Farven er simpelthen fuldstændig væk. Men så kan det være indirekte spor af den oprindelige bemaling. Og der er der en stor gruppe, som vi omtaler som farveskygger eller farveekoer. Og de har at gøre med, at de pigmenter, der blev benyttet af de gamle grækere og romere, de var af forskellig holdbarhed. Det vil sige, nogle farver forsvandt hurtigere end andre. Hernede kan man se for eksempel der, og de mest holdbare har for eksempel dækket den lille spids der, mens resten af bladet har været malet med en mindre holdbar pigment, og derfor er mørkere i overfladen. Så det er en farveskygge eller farveekko, om man vil. Hvis vi så går op ovenover, så kan vi pludselig se, at her er der, hvis der er et relief, og det er et mønster, som man kalder et meandermønster. Et relief, så fint, indtil vi så øjet, og det øje, der hele tiden er i brug her, indtil vi når et sted her, hvor reliefet simpelthen ophører, mærkeligt nok. Og så er vi nødt til at sige, at der kan ikke have været et relief. Hvad kan forklaringen så være? Forklaringen er den, at der til den her meanderbord har været benyttet to forskellige pigmenter. Og det, der har været benyttet til baggrunden for meanderbordens hovedmotiv, har været mindre holdbart. Og derfor er det forsvundet først, og derfor er fladen, som det har dækket, blevet forvitret ned i et svagt lavere niveau, sådan at man får en reliefvirkning. Det hedder et forvitringsrelief. Og begge de her to typer af indirekte vidnesbyrd siger os, at her var der oprindeligt helt 100% sikkert farve. Her har vi så et andet eksempel på sådan et farveekko eller en farveskygge. Det er en løve fra 500-tallet før vores tidsregning i Grækenland. Og der kan man se, at knurhårene har været malet med en meget holdbar maling, som har beskyttet overfladen så længe, at den stadigvæk står lys, mens alt det omgivende har været malet med en mindre holdbar farve, og derfor står mørkere. Det vi kan se heroppe, det er en del af hovedet af en hest med mulen her, og her har vi halsen og bringen, altså forparten af hesten, med lidt muskulatur her. Og hernede, der står der en staldknægt. Han er sådan lidt knoklet i ansigtet og har krøllet hår og har sådan en typisk arbejdsdragt på. Jamen det er jo fint, siger vi, staldknægt med hest, men hov, hvad er det for noget, der foregår her? Altså står han og dufter til en blomst, den er i så fald ikke til stede, eller hører han på jazz, næppe? Og så er det, at det går op for en, jamen altså han har selvfølgelig holdt en tømme op til hestens trænse, og så går det op for en, at alt hvad der er af detaljer, af redegørelse for remme og læderstropper og alt hvad der hører til udstyret på en hest, det er der simpelthen ikke. Men det må have været der. Ellers har billedet simpelthen ikke hængt sammen. Det er indirekte vidensbyrd om, at her er der garanteret blevet bemalet. Og nu har vi så at gøre her med et tredje gruppe af vidensbyrd, som har at gøre med, at man især på det høje niveau i de dyre skulpturer, og nu er det her dyr, men jeg mener dyre, som koster mange penge, kunne finde på at indlægge øjnene i særligt udvalgte materialer, der gav den størst mulige livagtighed. I det her tilfælde kan man se, hvordan det hvide øje har været indlagt i en meget finkornet, meget hvid sten, og iris og pupil har så været indlagt i en mørkere, formentlig halvædelt sten, som har kunne poleres
og dermed gengive den fugtighed, som øjet har, plus gengive det højlys, der opstår i øjnene. Og det har været halvede sten, og det er sikkert grunden til, at nogen har snuppet det på et tidspunkt. Men når man har det slags detaljer, som er teknisk krævende og meget livagtige, så er det jo indirekte vidnesbyrd om, at så har resten af skulpturen naturligvis været bemalet på et nøjagtigt lige så højt teknisk kunstnerisk niveau, og med henblik på at opnå en samlet høj grad af livagtighed, eller en høj grad af naturalisme, som er noget af det, som grækerne har skænket os, om at sige, som virkelig en kulturarv, der vil noget i farver.